Der har været flere istider i jordens historie. Under næstsidste istid, Sahle, var hele Danmark dækket af is. Da Sahle smeltede væk, så jorden ikke ud, som vi kender den i dag. Efter Sahle kom Em, en varm periode, ligesom den vi lever i nu. Em varede ikke længe i forhold til de sidste istider. I de sidste 2 millioner år har istid faktisk været det normale. Den seneste istid hedder Vejsel. Det er hovedsageligt den, der har formet det land, vi kender. Her markeret med en sort streg. Da det blev koldere og koldere over det nordlige Skandinavien, blev enorme vandmasser fra havet bundet i is, og verdenshavene sank mere end 100 meter. Danmark blev i den periode landfast med Sverige, og Jylland landfast med England. I tusindvis af år faldt sneen tungt over land i Norge og Sverige og Finland, hvor kæmpe ismasser langsomt byggede sig op til en tykkelse på 2-3 kilometer. Som en gletsjer bevægede den store, tunge ismasse sig langsomt ned over Skandinavien. De første mange årtusinder af Vejsel-istiden skurede isen frem og tilbage over Norge og Sverige. Her opsamlede den mange af de sten, vi finder i Danmark i dag. Nogle af dem kæmpe tons tunge stenblok. Først for 50.000 år siden havde Vejsel opbygget så meget is, at gletsjeren nåede Danmark. Voldsomt trængte isen sig ind over de østlige dele af landet under flere isfremstød. Når isen smeltede tilbage, efterlod den store klumper af is, også kaldet død is. Vandmasserne fra smeltevandet gravede dybe render og huller i undergrunden og skabte derved vores bælter, fjorde, søer og bakkede landskaber. På det koldeste tidspunkt under Vejsel-istiden blev det meste af landet dækket af is. Det er den is, der for alvor formede landskaberne, som vi ser dem i dag. Da isen smeltede, steg havniveauet igen, og landet løftede sig langsomt, fordi trykket fra den kilometer tykke is var væk. Sådan er Danmark blevet til det land, vi kender i dag. Et land præget af det tydelige aftryk, den seneste istid har efterladt sig.